okay, Nila, nu er vi jo taget ud for at finde ud af, hvad folkeoplysning er. Eller hvad folk tænker, det er. Men hvad tænker du egentlig? Hvad er folkeoplysning? Tja, jeg tænker politik. Gamle, støvede bør. Noget lidt forældre. Hvad tænker du, Katrine? Jeg tænker nok også, at det heller ikke sådan er verdens mest sexede ord. Jeg kommer faktisk også til at tænke på de der, der var sådan gamle opsreklamer i fjernsynet. Blandt andet sådan en med, at man ikke, når man var ude at bade, skulle man ikke gå længere ud end til navlen. Jeg ved ikke, om det er noget med det at gøre. Jamen, lad os finde ud af det. Lad os gå ud og spørge nogle folk. Lad os finde nogle folk og spørge. Hvad tænker du, når jeg siger folkeoplysning? Ikke rigtig noget lige sådan i øjeblikket, men folkeoplysninger kan jo være masser af ting. Så tænker jeg, jeg har ingen anelse om, hvad du snakker om. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad tænker du, når jeg siger folkeoplysning? Folkeoplysning, så tænker jeg nok på skrevne medier og medier på internet, altså nyheder og nyhedsstrømme og sådan noget. Jeg tænker mangel på samme. Jeg tænker mangel på forståelse af fotosyntese. Jeg tænker tab af biodiversitet. Oplysning er jo én ting, men hvis det er folkeoplysning, så må det være noget, der ligesom skal nå ud til mange på én gang. Det er, men det er ikke... Det er ikke et ord, der fremkalder særlig mange billeder. Jeg tænker plastik i havene, jeg tænker hajfindesuppe. Folkeoplysningen, jamen det er jo noget, vi alle sammen vil have glæde af. Så det synes jeg, der er fint. Jeg tænker folkeoplysningen er rigtig fedt, fordi folkeoplysningen for mig, det er stort set alt, hvad der gør folk mere dannet eller klogere, og ikke i en boglig forstand som sådan. Det vil sige klogere på demokratiet og klogere på samfundet, klogere på medmennesker og... Hele foreningsverdenen er opbygget omkring folkeoplysning. Folkeoplysning er den uformelle læring, du finder i blandt andet foreningslivet. Og som det blev nævnt, gør folkeoplysning dig klogere på demokratiet, på samfundet og på dine medmennesker.